Pikachu! Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Pokémon Soul Silver. Ja, jeg er simpelthen... Ja, jeg er mod en træner, der bruger stål-pokémoner, og jeg tror, jeg får tæsk, fordi jeg har vitterligt ikke noget, der er særligt godt mod det her. Et stykke Paralyze Heal, det er faktisk ikke det, jeg vil have. Jeg vil gerne have en HP Restore, og jeg vil gerne have en Hyperposen, og jeg vil gerne bruge den på hendes. Hvad hedder det? Det bliver en lang kamp, det her. Jeg har en chance for at vinde. Så det er absolut ikke helt, vi er ikke helt væk, men det bliver ikke nemt. Som altid må I meget gerne efterlade et like, hvis I gerne vil gøre det. Og så husk, at hvis I gerne vil hjælpe mig, så er en god idé at dele den her serie med jeres venner. Vi tager det her stille og roligt. Det er kun Jens, der er god til noget som helst. Jeg skulle have startet med Jens faktisk, fordi det her det bliver ikke meget bedre. Det her det er faktisk rigtig problematisk. Jeg fik lov til at bruge Thunder Punch. Ryg den ned nu. Det er faktisk farligt, når jeg ned nu, fordi jeg vil egentlig gerne have skiftet og paralyseret den. Nå, hvad er den næste Pokémon? Endnu en Magmite. Hvor mange har hun? Hvor mange har hun? Hun har 3 Pokémon. Oh nej. Det er flere, end jeg lige regnede med. Det er flere, end jeg lige regnede med. Vi skal bruge... Oha. Okay, vi er ikke confused længere, og vi har brugt paralysering. Vi bliver nødt til bare at tage den stille og roligt ned og slå den ned. Det her, det er godt nok kikset. Hvor godt er Thundershock mod den? Det tror jeg ikke er særlig godt. Og nu er vi paralyseret. Vi bliver nødt til bare at holde den live. Holde Jens i live. Vi har været paralyseret 2 gange. Kom nu, og du har ikke været paralyseret. Lad nu være. Nu bliver vi så heale ham igen. Nej, hvad gjorde jeg? Hvorfor gjorde jeg det? Nej, nu ryger den jo ned. Hvad laver jeg, Jørgen? Det er ikke særlig effektivt. Ja, det ved jeg godt. Hvad er det, jeg laver? Seriøst, Jørgen. Nu vil jeg så bruge min revive. Jeg har vist en. Kaster Sudowoodo ud. Til gengæld skal jeg så ikke bruge paralysering. Vi har en taske, og vi har en... Ligger den under den her? Vi har en revive. Okay. Nu skal vi godt nok lige ramme den rigtige her. Godt så. Vi kunne også godt lige bruge at være bare lidt heldige med det her... med paralysering. Det er lige nu, hvor vi har brug for det, der er vi bare slet ikke heldige. Hvor meget er det? Det er 50 point. Det tror jeg er nok. Ja, det er lige præcis nok. Hvor det er vildt. Yes. Den har ikke været paralyseret endnu. Jeg siger det bare. Ingen paralysering. Nej, vi har ikke lyst til at lade andre Pokémon komme frem. Vi bliver nødt til at se, om vi kan få det ned med den her Pokémon. Ja, og så bruger den første, den bruger, det er bare for no way. Jeg er ked af det, drenge og piger. Det her, det bliver en lang kamp. Og det bliver en vild kamp. Men jeg bliver nødt til at se, om jeg kan slå ham nu. Slå hende nu, by the way. Det er ikke en ham. Jeg vil egentlig gerne have... Det her, det lyder lidt mærkeligt, men jeg vil faktisk gerne have, at hun bruger hendes potions på Magnemite. Jeg kunne forestille mig, at det ikke er hendes bedste Pokémon. Okay, lad være med at være confused. Kom on. Nej. Alt er skidt. Den har ikke været paralyseret en eneste gang. Slap nu af med mit held. Kom nu, Magnemite. Til gengæld røg vi ud af confusion med det samme. Det er ret vigtigt. Ja, og den ryger ned. Please, en Pokémon, som ikke paralyserer. Det kunne være super konge. Det er den sidste Pokémon. Det er nok den, der kommer til at tæske os alle sammen. En Steelix. Der er Nanoy måske godt. Jeg bliver nødt til at have Thomas frem lige nu. Og det bliver jeg nødt til, fordi jeg bliver nødt til at kurere det der paralyseringspjat. Det bliver... level 35. Okay. Slap af. Fair nok. Jamen, så skal vi da tabe. Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet.
hvis vi nu kunne være heldige. Det her, det er et sats. Okay, det er det. Overlev ikke. Okay, det var et dårligt sats, Jørgen. Det var et kæmpe dårligt sats. Jeg havde lidt håbet, at jeg kunne være heldig, og ja, det var satme dumt. Jeg ved ikke, om noget af det her er godt. Det er sindssygt. Er det her godt? Det er super effektivt. Hvad sker der her? Nu bruger en sandstorm. Okay, ja. Okay, det gør nas på mig. Okay, så meget skade som overhovedet muligt. Et critical hit. Den bruger et bær. Okay. Men den slår også, eller hvad? Den missede den på grund af sand attack. Hvor er det sindssygt, hvis det her det er rigtigt. Okay, jeg holder fast til den bedre ende. Kom nu, Nanoy. Ja! De her afsnit, de er jo alt for sindssyge. Vi klarede det, drenge og piger. Wow, det var endnu en gang et fuldstændig sindssygt. Hvor er det vildt, det her. Det her, det giver ingen mening. Okay, vi vandt over Jasmin. Vi fik endnu et badge. Hvor er det sindssygt. Det havde jeg ikke regnet med, det der. Og du er en bedre træner end mig. Både i form af færdigheder, men også fordi du er sød. Og fordi at jeg skal adlyde reglerne, som ligaen har, så giver jeg dig det her badge. Jeg har fået mineralbadget. Det der, det var vildt. Det der, det synes jeg var sindssygt. Okay, op til level 70 vil nu adlyde mig. Level TM 23. Det hedder Iron Taler, men dine Pokémoner, de vil ramme deres mål med det tale, og nogle gange så vil de med det her angrebsskyld gøre, at modstanderens Pokémon får mindre defense. Okay. Wow, I må altså lige skrive nallepalle og lige sige Jørgen for the win ned i kommentarfeltet. Det der, det var bananas. Hey, hvordan går det? Jeg har fundet en, okay, hun har fundet endnu en nice item. I bliver seriøst nødt til lige at give mig lidt props for de sidste par sindssyge kampe, jeg har haft her mod gym leaders. Det her, det var vildt. Det var godt, vi fik levelet, Jens op. Han var, altså... Han klarede det stille og roligt. Det var ikke et særligt godt matchup, han havde, men han fik sørget for, at vi vandt stille og roligt. Og det der sand attack, da jeg gjorde det, der tænkte jeg, det er ikke så godt. Men det endte med, at han missede et angreb. Og det er jeg næsten sikker på, var på grund af det der sand attack. Jeg havde håbet, at Thomas skulle have fået lov til at kaste 2 eller 3 sand attacks ind, eller sådan noget, så vi ligesom havde kørt lidt længere. Men det var heldigvis ikke helt nødvendigt. Nu er spørgsmålet, hvor vi skal hen nu. Jeg har vitterligt ingen anelse. Men jeg tænker lige, at vi tager vores Pokémon, og så siger vi fly. Fordi jeg vil gerne lige se, om vi kan finde det sted, hvor vi skulle være i stand til at få en cykel. Og vi skal til Goldenrod City for at fikse det. Og det kan også se ud som om, at vi skal herop og så til højre. Det kunne jeg forestille mig, det var. Fordi her, de her områder, kan I se nede på kortet, der har jeg ikke været. Så hvis vi nu tager til Goldenrod City, det er vores plan. Vi flyver dertil nu. Og så må vi se, om vi kan få fat i en lille cykel. En lille bicicletas. En bicicletas, ja. Yes, og som jeg sagde, drenge og piger, jeg er ikke helt... Hvorfor står du der? Hey, dumme unge. Du hører ikke til her. Forsvind. Okay, der foregår i hvert fald et eller andet mærkeligt her. Ham der, ham er jeg ret sikker på, ikke stoler til at starte med. Jeg er ikke helt sikker på, hvor den her cykelting er, men jeg har læst et eller andet med, at vi måske skal lidt nord for byen, og så skal vi... Eller hvad? Det kan godt være, det er... Det kan godt være, jeg skal søge på nettet. Det kan godt være, jeg overhovedet ikke har ret i det her. Nej, det er jo... Her har vi været før. Okay, jeg tror ikke, jeg ved, hvor det er overhovedet, drenge og piger. Okay, det må jeg lige søge på imellem det her afsnit og det næste afsnit, hvis jeg ikke lige ved, hvor det er. Jeg troede, det var heroppe. Det havde jeg den overbevisning, at det var. Men det er det nok ikke. Så vi går sydpå igen. Stille og roligt. Det er ikke her, vel? Nej, det ser ikke sådan ud. Det ser ikke sådan ud. Det ser ikke ud, som om jeg har styr på det overhovedet, faktisk. Fedt, Jørgen.
Eller hvad? Er det herinde? Det er sådan en af de der tunneller der. Åh, oh, hvad har vi herovre? Den her butik kender jeg ikke. Bike shop! Okay, vi smutter herind. Og vi snakker med ham her. Hey dude. Åh, jeg har lige åbnet en butik her. Men jeg kan ikke sælge nogen af mine cykler. Hvorfor er det? Kan du cykle på en cykel for mig og ligesom lave noget reklame for mig? Det kan jeg godt. Giv mig et navn og dit telefonnummer, og så vil jeg låne dig min cykel. Fantastisk, jeg har fået en cykel. Det kunne jeg have fået meget tidligere. Fantastisk. Men vi har den nu. Jeg skal lige se, om man kan registrere items i det her spil. Det er faktisk lidt i tvivl om, om man kan. Så vi har key items her. Hvor har vi den henne? Det må næsten være herunder. Ja, der er en cykel. Registrer. Jeg aner faktisk ikke, hvordan registrer virker. Hvad for en knap skal jeg trykke på? Ah, Y, okay. Ja, yeah, men... Woohoo! Det her, det er alt for sent i spillet til at få en cykel. Men jeg har en cykel nu. Hey dude, hvad har du så? Okay, han vil stadig ikke snakke med os. Vi prøver lige at gå ind, fordi det virker som om, der foregår ting, som ikke skal foregå her. Nej, det gør der så ikke. Det kan være, der går og foregår mærkelige ting ind i radiotårnet. Er det radiotårnet, vi er inde i? Hov, oh, der står bare mange dudes her, hva'? Hey du. At overtage radiotårnet, hvad? Det er intet. Det er ikke noget, du skal blande dig i. Det her, det er radiotårnet. Hey, hvad ved du? Smut. De laver altså nogle slemmere end ting, de der dudes der. Vi smutter lige ovenpå og ser, om der er sket et eller andet. Om vi rent faktisk kan komme ind. Der var sådan en vagt, kan jeg huske, da vi var første gang. Hvad sker der her? Okay. Der er et eller andet galt stadigvæk. Okay. Det er ikke her, vi skal være endnu. Jeg tror, vi flyver til den der vej, som jeg lige så på kortet. Og så ser vi lige om det er muligt for os at tage en ny vej hen. Eller et nyt sted hen. Fordi det kunne jeg godt forestille mig, at det var muligt for os. Så nu tager vi lige vores Pokémon. Og så bruger vi Fly. Hvor har vi dig? Ikke Summon. Det var ikke Summon, jeg ville egentlig. Brug Fly. Og så flyver vi herop. Ecotique City. Og så tager vi mod højre. Sæt ud til, at vi skal... Med mindre jeg kan flyve her. Kan jeg flyve her til? Nej, det kan jeg ikke. Vi prøver at flyve her til. Det ser ud som, det er den vej, vi skal, ikke? Ja, det synes jeg. Pidgeotto. Tomse Lomse, lad os komme afsted. Vi drager ud på livets vej. Vi har et enkelt mål. Pokémon er fanger jeg. Min vilje er stål. Okay. Okay, jeg skal nok stoppe med at synge. Shadow Claw. Nice. Det kunne være, at vi skal igennem den her tunnel nu. Og det er den, hvor der er helt mørkt inden. Og vi skal bruge flash. Eller surf. Surf kunne det også være. Oh mand. Undskyld, jeg bumpede ind i dig. Kom du til skade? Please, du må ikke græde. Her, tag det her. OM4. Hvad er det for en? Strength måske? Det er strength. Når en Pokémon lærer det, så kan den skubbe til sten, som er i din vej. Så... Okay, fedt nok. Vi har strength nu. Vi kan også svømme over her, eller hvad? Og vi kan tage ind i den der hule. Kan vide, hvad der er noget værd her. Så hvis... er det en Tentacool, eller er det en Magikarp, eller et eller andet? Det er en Goldeen. Vi har dog en... Vi har en Vandpokémon, sorry. Godt nok ikke meget højere level end den, hva'? Jeg tror vi lige, vi kører noget kicks her. 7-9-13, vi har stadig ikke været nede i deres spil. Selvom jeg har følt mig meget tæt på det, et par gange. Det var meget, meget heldigt, at Steelix stadig var svag over for vand. Det vidste jeg ikke, at den var stål. Men sådan det. Waterpass. Okay, et stykke low kick. Ned med der Goldeen. Biu, biu, biu. Fabulous. Afsted med os. Der er cut der. Vi kan... Hvad er det, den der Pokémon laver? Vi gemmer lige her. Ja, det er bare noget, jeg gør før alle legendariske Pokémoner.
skal lige have gemt her. 6 badges har vi. Kun 15 Pokémon har vi fanget. Hvor er det skidt. Okay. Vil du gerne cut det? Ja, jeg vil gerne. Hvad har vi her, Suicune? Hvad siger du til os? Oh. Nå, den smuttede. Nu kommer han igen. Tror du, vi skal kæmpe mod ham igen nu? Suicune. Sikke modig den er. Hvor er det forfriskende. Og sikke smuk den er. Og hvor hurtigt den bevæger sig. Ronsa, du ser ud som om, at du ved, hvor Suicune kommer frem hele tiden. Hvis det er okay, så er min så ønsker jeg at lede efter Suicune. Og min ønske om at lede efter Suicune er meget større end dit. Og min bedstefar, han var ret glad for myter, så han har hørt mange historier. Jeg har hørt mange historier fra Suicune direkte fra ham. Suicune, jeg vil ikke stoppe med at følge dig, før jeg får ud af, hvad det er, du er efter. Hører du mig? Han er totalt besat af at fange Suicune. Det må han gerne være. Hey, hvad har vi hernede? Apricorn Tears. Vi tager lige nogen her. Jeg har faktisk ikke været tilbage der. Det burde egentlig teknisk set være gået en dag endnu. Snart i hvert fald, så jeg kan få en Pokéball. Det er alt for langsomt til det her. Det er viable overhovedet. Yellow Apricorn. Tak skal du have. Lad os komme videre her. Hapsen snapsen. Nej, jeg vil faktisk ikke bruge surf. Jeg vil gerne lige have den her ting her. Tak. En super potion, det kan vi godt bruge. Vil du gerne bruge surf? Yes, jeg vil gerne bruge surf. Hey, Croconaw. Blop, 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 blop. Okay. Jeg tænkte nok, at han var en træner egentlig. Nå, jeg gik lige ind i ham. Jeg gik lige ind i ham. Lad mig demonstrere den magt, som mine Pokémoner har. Jeg vil ja. Det er en fisker. Quillfish. Den har jeg ikke set før. Eller det har jeg, det må jeg jo have. Men jeg har ikke fanget den før. Et stykke low kick. Water gun. Okay, vi har alligevel taget lidt skade efterhånden med muscle her. Et critical hit. Og det er ikke særlig effektivt. Jeg tror, vi skifter til... Bliver vi nødt til at skifte igen til igen? Det bliver vi nødt til. Det er en ret sjov let's play. Jeg tror faktisk, det er den første let's play. Er det det? Hvor jeg ikke rigtig har haft Pikachu med sådan rigtigt. Det tror jeg, det er. Jeg har en masse andre dårlige Pokémoner med. Okay, giv den gas. Ja, Ampharos. Sweet. Jens, han giver den gas i det her spil. Fisherman Tolly. Hvad? Det er ikke rigtigt. Jo, det er faktisk rigtigt. Prøver du at blive den ultimative træner? Det gør også kammerater. Hvis jeg finder nogle ting i vandet, så vil jeg gerne give dig nogle af dem. Vil du gerne give mig dit telefonnummer? Yes. Så han fisker ting, og hvis han finder noget, så vil han gerne give nogle af dem. Du hører fra mig, hvis jeg finder noget godt. Moren ringer igen. Hun ringer godt nok tit. Okay, så har hun igen fundet noget til mig. Jeg tror, det er fordi, vi spiller så hurtigt igennem det her, at hun hele tiden ringer, eller det føles sådan i hvert fald. Hvad har vi? Det er bare udgangen af den der gate. Mount Mortar. Waterfall Cavern Inside. Okay. Kan vi vide, om de her, de bruger sten-pokémoner? Hey, det her, det er mit hemmelige sted. Så forsvind med dig. Outsider. Okay, en pokéfan. Nidorina. Igen kunne vi godt have brugt en psychic pokémon. Det har vi intet af. Skulle vi levele... Skulle vi have armen op? Så mange pokémoner nu, som er der halter bagefter. Og de halter sådan ret meget bagefter. Sådan er det, når man ikke har, ikke har XP-deling med i spillet. Armin har bare kun Ember. Det er ikke så godt. Armin Blaze. Tail Whip. Okay, hvis du bliver ved med at bruge det der, så burde jeg dog kunne vinde. Poison Sting. Not fair, dude. Not cool. Not cool, dude. Seriously, not cool.
Okay, den tror jeg... Har jeg overhovedet brugt den, Armin? Rigtigt. Ja, Armin fik tæsk af gift. I Nidorino. Jeg vil gerne lige køre lidt mere med dig, men det kommer ikke til at ske. Jeg tror... Ej, jeg skulle have skiftet til... Det er Thomas, vi skal... det er Thomas, vi skal level op. Jeg tror stadig, vi har mulighed for det dog. Surf. Det er sikkert mest skade af det, jeg har lige nu. Vi skal også snart have en anden øje op til at udvikle sig til den sidste udvikling. Pokémaniac Shane, jeg har tabt min månesten, sagde han. Hvad, ringer moren igen? Åh, det er sindssygt. Ja, hun har så ringet to gange nu. Fedt. Okay, jeg tror også, vi stopper det her afsnit lige her. Tusind tak, fordi I har set med i dag. Det betyder rigtig meget for mig. Som altid, efterlad et like, efterlad en kommentar. Gæt med på, hvem er den Pokémon? Kan I høre? Det er sådan, jeg speaker der. Hvem er den Pokémon? Ej, okay. Som altid, så husk, at I kan hjælpe mig rigtig meget, hvis I deler den her serie med jeres venner. Og så ses vi i morgen. Ej. Tusind tak, fordi du har set med. Hvis du ikke allerede gør det, så kan du trykke lige her, hvis du gerne vil abonnere på Spilministeriet. Eller tryk her, hvis du gerne vil se vores t-shirts i vores t-shirt shop. Igen, tak fordi du så med, og så ses vi i næste video.